Hej alle sammen. Velkommen til den her, vores første video. I dag der skal vi smadre noget. Vi har tænkt os at lave en serie, hvor vi smadrer ting, okay? Vi synes, det er min yndlingsting at lave. Vi synes, det lyder som en god idé. Vi skal smadre den her. Hvis I undrer over, hvad det er, så ikke tænk på det. Det er en bøjle, vi skal bruge mere. Så min tandlæge har sagt, at vi gerne må smadre den. Så det gør og vi elsker at smadre ting, så det... Men det er jo smadrer den ikke helt til at starte med. Fordi, altså, I ved godt, hvis I nogensinde har været til tandlægen, og I har for eksempel haft et hul, og så skal jeres tænder, de har gjort det her med en boremaskine, så skal jeres tænder lige hurtigt sådan, ja. Først løs. Eller de skal i hvert fald lige hurtigt have en skylletur, eller hvad man siger. Så vi starter lige hurtigt med at gøre sådan her. Og hvis jeg får våde hænder, så er det altså ikke savl. Det er bare vand, fordi vi lige har været inde og skylde den. Altid. Og så vender vi tilbage, når vi ved, hvad vi skal gøre med den. Okay, her har vi den første drop-test. Så er der nogle skader på den. Anna, hun har også. Yes. Niks. Lad os droppe den højere op fra. Der sker heller ikke noget. Der sker heller ikke noget. Jeg tænker, vi må have nogle lidt større værktøjer i brug. Jeg tror, vi skal gøre det her udenfor. Det tror jeg også, vi gør. Den har fået nogle slag, kan man godt se. Anna, hun spørger, hvorfor vi ødelægger. Og det er, fordi vi er sure. Det er sjovt. Og der kommer et lille stykke af. Ja, den er heller ikke behagelig at have i. Vi hammer find. Prøv at fyre den ind i væggen. Okay, det virkede lidt. Nu. Jeg er helt bange på den forkerte bolle, vi smadrer. Det vil være sjovt. Det vil overhovedet ikke være sjovt. Det vil ikke være sjovt. Jeg har lige fået den anden i går. Og ja, jeg bruger bøjle. Det er der måske mange, der vidste. Men det er kun sådan, jeg sover med. Skal vi lige prøve at give den ordentligt hul igen? Okay, det virker, man kan se. Så gad den ikke mere. Før var det 2 dele. Den ene del er totalt vinder nu. Så gad den altså ikke mere. Forkert. Det er rigtigt. Altså, den er ikke sgu. Ja, den. Der var noget, der ramte mig. Ja, same. Måske er det også et dumt sted, vi gør det her. Nu er jeg ødelægger bilen. Nej, vi ramte ikke bilen. Håber vi. Vi ramte fliserne. Og hvis I rigtig gerne... Nej, den kan ikke være i æsken mere. Jo. Hvis I rigtig gerne vil se andet content, hvor vi smadrer tilfældige ting, så skriv i kommentarerne. Skriv gerne, hvad vi skal smadre. Vi gør det med fornøjelse. Vi ses.